Bissen. Ja, tak for det. Selv tak. Dagens platter. Er der nogen, der ved, hvorfor Oceanen aldrig kommer til Esbjerg? Nå, men det er der ikke. Det er fordi, det er 150 km, må kun køre 80. Det var ikke. Det var den lille bredmundede frø, den kom hoppende hen ad engen. Pludselig så mødte den en hest. Ja, du har den, siger den. Det er en hest, siger hesten. Hvad spiser du? Det spiser græs og hø, siger hesten. Du er helt i orden. Lille bredmundede frø hopper videre. Pludselig så møder den en ko. Ja, det er fra en, siger den så. Det er en ko, siger koen. Hvad spiser du? Jeg spiser græs og hø og sådan noget. Det var bare helt fint. Den lille bredmundede frø, den hopper videre hen ad engen. Pludselig så støder den ind i sådan to store, lange, røde ben. Kigger op, får øje på et langt, rødt næb. Ja, det er jo fra en, siger den. Ja, en stork, siger storken. Hvad spiser du? Jeg spiser små, bredmundede frøer. Så er der mange af dem her. Så var der to tosser, de var ved at diskutere, hvor høj flagstangen den var. Og så siger den ene, jeg går lige ind og henter en tomstok, for så kan vi lige måle, og han kom med en tomstok, og men det var ingen af de to, det kunne kravle op i flagstangen, de var ved at prøve. Så stod de og spekulerede lidt, så siger den ene, nu ved jeg, hvordan vi kan gøre. Man kan lige skrue den skrue af til bolden ud, og så lægger vi flagstangen ned, og så kan vi måle. Åh, din forbandede tosk, det er sgu da ikke længden, vi skal have målt, det er højden, sagde han. Hvis Gud han nu var en kvinde, hvorfor havde han så skabt manden? Jo, fordi et massageapparat kan da ikke vaske op. Det var sådan to kiks, de skulle over vejen. Så blev den ene kørt over, så sagde den anden, kom nu, krumme. De kender sikkert alle sammen magister Lieberkind. Han sad en dag nede på havnen i Sandvig og talte med nogle gamle fiskere. Det var sådan en dejlig sommerdag. Og så opdagede han pludselig et insekt på en af armene på fiskeren, den gamle fisker, så siger han til fiskeren, ved I hvad det er for noget? Ja, det er en flue, sagde fiskeren. Ja, det er rigtigt, siger Lieberkind, men ved I hvad det er for en flue? Nej, det har jeg ingen ordning om, sagde han så. Jo, det er en døgnflue. Nå, sagde han så. Og ved I hvorfor den hedder en døgnflue? Nej, det ved jeg ikke. Jo, for den lever kun en døgn, så siger den gamle fisker, så er der en fan, man er heldig med vejret, sagde han så. Det var en svensker, en dansker og en tysker. Så sagde tyskeren, skal vi ikke lave en konkurrence om at se, hvem der kan spise flest bøf? Så sagde de andre, jo, det kan vi da godt. Så sagde tyskeren, jeg kan spise 29 bøf. Og svenskeren sagde, jeg kan spise 32 bøf. Så sagde danskeren, jeg kan spise 1 million bøf.